Hej og velkommen til at dansk med Jette. Dette er video 35 2020. Og den handler om danskprøve A1 og A2. En del af mine abonnenter har spurgt, om det var muligt at lave en video, der handler om danskprøve A1 og A2. Og det har jeg derfor gjort i denne video. Danskprøve A1 og A2 er for ægtefælle sammenførte udlændinge. Det er et langt svært ord. Ægtefælle sammenførte udlændinge. Det vil sige udlændinge, der er giftet sig med danske statsborgere. Der er to prøver, A1 og A2, og begge disse prøver de er mundtlige. Altså, du skal ikke til at skrive noget. A1 og A2 prøver, det er også god træning for alle begyndere, der gerne vil lære dansk. På niveau A1, der kan man forstå og anvende. Anvende, det betyder bruge. Velkendte. Velkendte, det betyder almindelige. Dagligdags udtryk. Dagligdags udtryk og meget elementære udtryk. Man kan præsentere sig selv og andre og kan stille og besvare spørgsmål om personlige forhold, som for eksempel, hvor man bor, om personer man kender, om ting man er i besiddelse af. Man kan indgå en yderst enkel samtale, hvor man taler langsomt, og udtalen er tydelig. Nogle af de svære ord i ovennævnte tekst, de kommer her. At anvende, det betyder at bruge. Velkendt, velkendt, det betyder almindelige. Dagligdags udtryk. Dagligdags udtryk. Der er 5 stavelser. Det er ting, man siger eller snakker om hver dag. I besiddelse af. Det betyder ting, som man har. For eksempel hus, bil, cykel, tv, etc. At stille et spørgsmål. Det betyder at lave et spørgsmål. Jeg håber, I har forstået denne svære tekst. A2-niveauet, det er noget højere end A1-niveauet. Men alligevel synes jeg ikke, det er så svært. På niveau A2 kan man indgå i en forholdsvis ukompliceret betyder let samtale, og forstå informationer om almindelige hverdagsforhold. Det kan for eksempel være informationer om personlige og familiære forhold og indkøb. Danskprøve A1 og danskprøve A2 omfatter hver 30 spørgsmål. Og man skal besvare mindst 21 spørgsmål korrekt for at bestå prøven. Det er i alle tilfælde de informationer, jeg har fået. Jeg vil her komme med nogle eksempler på begge prøver. Og husk, det er kun mine eksempler. Der kan komme nogle helt andre. Vi tager lige de svære ord. At indgå i. Det betyder at deltage i, at være med i. Ukompliceret samtale. Det betyder en let samtale. Familiær forhold. Det betyder forhold i familien. Og omfatter. Det betyder bestå af.
Og skal vi så komme i gang med prøverne? Danskprøve A1. Her kommer så nogle eksempler, som jeg har lavet. Det er ikke sikkert, det er dem, du får. Men det bliver noget lignende. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Hvornår har du fødselsdag? Hvornår har du fødselsdag? Hvad er dit fornavn? Hvad er dit fornavn? Hvad er dit efternavn? Hvad er dit efternavn? Hvilket sprog taler du? Hvilket sprog taler du? Hvorfor kom du til Danmark? Hvorfor kom du til Danmark? Hvornår kom du til Danmark? Hvornår kom du til Danmark? Hvor bor du? Hvor bor du? Hvad er din adresse? Hvad er din adresse? Er du gift? Er du gift? Hvad hedder din ægtefælle? Ægtefælle, det er mand eller kone. Altså, hvad hedder din ægtefælle? Har du børn? Har du børn? Har du nogen søskende? Har du nogen søskende? Hvordan lærer du dansk? Hvordan lærer du dansk? Hvad laver du i din fritid? Hvad laver du i din fritid? Kan du lide at bo i Danmark? Kan du lide at bo i Danmark? Kan du lide vejret i Danmark? Kan du lide vejret i Danmark? Og hvor køber du ind? Hvor køber du ind? Det var nogle af de spørgsmål, du eventuelt kan få til danskprøve A1. Så vi går lidt videre. Her kommer så nogle eksempler på danskprøve A2. Og du skal lytte til teksten og svare på spørgsmålet. Og bagefter kan du læse teksten. Når du kommer op til selve prøven, så kan du ikke læse teksten, du kan kun lytte. Men jeg har altså skrevet teksten for ligesom at hjælpe dig lidt. Danskprøve A2. Det er eksempel 1, og her har du 3 mulige svar. Der er altså mulighed for at svare 3 forskellige ting. Spørgsmålet er, hvor meget køber Søren ind for? Hvor meget køber Søren ind for? Er det 20 kroner, 45 kroner eller 56 kroner? Prøv at lade være at kigge på teksten. Prøv at lytte. Du skal altså helst lytte til teksten og så finde svaret. Søren er taget i Netto for at købe lidt ind til weekenden. Han får besøg af en ven. Han køber derfor både kaffe, kage og nogle drikkevarer. Det bliver 56 kroner. Der er kø ved kassen, så Søren må vente næsten 10 minutter, før det bliver hans tur. Endelig kan han cykle hjem og gøre klar til, at hans ven kommer. Og spørgsmålet skal du svare nu, hvor meget køber Søren ind for? Og det bliver jo selvfølgelig 56 kroner. Vi tager et eksempel til, og det er eksempel nummer 2. Hvad koster det at gå til Zumba? Hvad koster det at gå til Zumba? Her igen har vi 3 muligheder. 400 kroner, 550 kroner eller 750 kroner.
Prøv at lytte til teksten og find svaret. Lise bor i Roskilde, og hun elsker sport. Hun cykler hver dag og elsker at gå til Zumba. Desværre er det dyrt. Det koster 750 kroner for 6 måneder. Hun snakker med sin mand om det, og han synes, hun skal tilmelde sig. Det er én gang om ugen fra kl. 18 til kl. 19. Og så kommer spørgsmålet, hvad koster det at gå til Zumba? Og det koster jo 750 kroner. Vi kommer til eksempel 3. Og spørgsmålet er her, hvor gammel er Jens? Hvor gammel er Jens? Er han 25 år, 45 år eller 77 år? Per bor sammen med sin familie i et dejligt hus. Hans far Jens på 77 år bor lige i nærheden. Det er de alle glade for. Jens er en frisk mand, og han hjælper Per og hans familie med at købe ind og ordne lidt i haven. Til gengæld laver Per og hans kone ofte lidt mad til Jens. Og så kommer spørgsmålet. Hvor gammel er Jens? Og Jens er 77 år. Vi tager lige et eksempel til. Og det er eksempel nummer 4. Hvad farve er kjolen? Hvad farve er kjolen? Og du har 3 muligheder. Det er blå og rød og gul. Prøv at lytte til teksten og svar. Lise er rigtig dygtig til at sy. Hun er ved at sy en gul kjole til sin datters fødselsdag. Hendes datter fylder 10 år. Og de vil holde en stor fest for hende. Hele familien og nogle af vennerne kommer til fødselsdagen. De vil holde festen i haven og håber selvfølgelig, at det bliver godt vejr. Og så er spørgsmålet, hvad farve er kjolen, som Lise syr? Og den er selvfølgelig gul. Det var nogle eksempler med tekst. Men prøv at lade være at kigge på teksten. Lyt i stedet for. Jeg håber, at denne video kan hjælpe dig bare en lille smule. Og så held og lykke med teksten. Det var alt for i dag. Jeg siger på snarligt gensyn. Hej hej.